det her indslag er sponsoreret af Danske Spil. Det her med, at vi nu har signet en spiller, altså Ramon fra Trentin, får en anden spiller ind. Hvad tænker du, det kan gøre i forhold til at få ham integreret, og dem begge to egentlig integreret hurtigere i truppen? Ja, klart, de kender hinanden. Jeg ved, at Lobotka og Ramon har snakket sammen. Lobotka har spurgt Ramon til klubben, og vi kender til mentaliteten, både i Trentin, men også Lobotkas, fordi vi har jo selvfølgelig lavet lidt research på ham. Og det er en spiller, som virker til at være meget fornuftig, både på og uden for banen. Han er kun 20 år, men hvad er det for noget, du forventer, at han ligesom byder ind med nu her i truppen? Jamen, det er en spiller, som har, trods den unge alder, har prøvet meget. Han har spillet i Trentin, han har været i Ajax for 2 år siden. Han har spillet på U-landsholdet i Slovakiet og kommer med en del erfaring. Klart begrænset af hans alder, men man har spillet på højeste niveau og har via det for at samle på erfaring. Så jeg regner med, at det er en spiller, som tager ikke så lang tid at få tilpasset vores spillestil og miljø. Og Superligaen er en spiller, som kan gå direkte ind og forstærke vores hold. Han kommer fra en trup, som også er ung, og Trentin, de spiller også altså lidt eller den samme slags fodbold, som vi gør her i FC Nordsjælland. Hvad betyder det i den her fase, hvor han skal spilles ind? Jo, men det gør forhåbentlig, at hans tilvænningsperiode den bliver kortere. Når vi snakker forskellige ting, både taktisk og teknisk på banen, der er det jo nemmere for ham at tilpasse vores spil, og så selvfølgelig også for os at få ham til at gøre de ting, som vi ønsker, at han skal udføre på banen. Jeg synes, det er godt scoutet af vores netværk, det er godt scoutet af Jan Ferrer og så CV og få kørt den hjem. Og også det der med, som vi snakkede om, at Ramon og han kender hinanden, vil eventuelt forhåbentlig gøre, at de begge to bliver større for hinanden.